Os fra Blomsterkvarteret af Dy Plambæk. Bog 2. Den dag, vi byggede en hule på Lossepladsen. Hej, jeg hedder Agnes. Jeg bor på Valmuevej i Blomsterkvarteret i en lille by, der hedder Snostrup. Mikkel, Tobias og Lara bor også i Blomsterkvarteret. Her har alle vejene blomsternavne, og husene, haverne, og hækkene er næsten ens. Mikkel bor på Irantisvej, Tobias bor på Irisvej, og Lara bor på vej. Vi er bedste venner. Vi har opfundet mange lege sammen. Lortelejen, hvor bor præsten, og moster på Fyn. Lara, Tobias, Mikkel og jeg går i samme klasse på skolen i Snostrup. Den har et fladt tag og er bygget af røde mursten. Vores inspektør hedder Dan Nye. Men vi kalder ham Den Nye, selvom han har været på skolen i to år. Måske er det, fordi vi savner den gamle inspektør Carlsen. Hans mund var lige så bred som en tusses, og han råbte meget højt, når vi kom op på kontoret. Den nye inspektør ser bare på mig, når jeg bliver sendt op på kontoret. Han siger ikke noget. Han ser bare. Det er endnu værre. Mit yndlingsfag er natur og teknik. Vores lærer hedder Karsten. Hans hår ligner karse, og han er lille og bred som en kvadrat. Han elsker at fiske efter haletusser. Hver time pakker vi vores net og går ned til gadekæret. Jeg vil gerne lave en fuglekasse, hvor der kan bo blommeiser og spætmeiser. Så kan jeg hænge den op i min have og se moren flyve ind og ud af kassen med en larve i munden til sine unger. Kan vi ikke lave fuglekasser, spørger jeg tit Karsten om. Ikke i dag, siger han, og så går vi ned til gadekæret og fanger haletusser. En dag var der ingen haletusser. Ikke én eneste. Det var ellers juni måned, lige den tid på året, hvor æggene klikkes og haletusserne vrimler rundt i vandet. Men det eneste, vi fik op i vores net, var slikpapir, alger og brugte kondomer. Hvad er det der for noget? sagde Karsten til Mikkel. Han havde fået fire stykker ispapir op i sit net. Du skal stikke nettet ordentligt ned i vandet, sagde Karsten. Ellers fanger du ingen haletusser. Jamen, jeg stikker det så dybt, som jeg kan, sagde Mikkel. Prøv med mit net, sagde Karsten. Karstens net var stort og orange, men det hjalp ikke. Da Mikkel trak nettet op af vandet, lå der grene, fire legoklodser, alger og en tom chokoladeæske. "Det kan ikke være rigtigt!" råbte Karsten. "Du må stikke nettet længere ned i vandet." Jeg satte mig ved siden af Tobias og Lara. Hele klassen lå rundt omkring i græsset. Alle havde givet op. Der var ingen haletusser. Kom så, sagde Karsten og tog Lara i armen. Så prøver vi igen. Men det er jo ikke sjovt, sagde Lara, når vi bare fanger alt det skrald. Jeg synes, skrald er sjov, sagde Sigurd Skrot. Han gik forbi os med en trillebør fyldt med ødelagte vaser, kopper og glas. Vi kiggede alle sammen på ham. Sigurd Skrot har et langt fuldskæg. Det går næsten ned til knæene. Nogle gange fletter han det i en lang flætning. Det er nok for, at det ikke skal hænge i vejen, når han går rundt på lossepladsen og samler skrald. Sigurd Skrot tog en halv kop op af trillebøgeren. Så fandt han en tube lim frem fra lommen og gav sig til at lede i trillebøgeren efter skov. Dem limede han koppen sammen med. Den fik mange forskellige mønstre. Det så flot ud. Værsgo, sagde Sigurd Skrot og gav koppen til Lara. Jeg lover dig, at ingen andre har sådan en kop. Laras ansigt lyste op. Hvor var hun heldig at få koppen? Det syntes Tobias vist også, for han var straks henne ved Lara. Må jeg se den? sagde han og tog den ud af hendes hånd. Hvis jeg var jeg, ja, vil jeg bygge en hule i skraldet ud på lossepladsen, sagde Sigurd Skråt. Ja, råbte Mikkel, men det ville Karsten ikke høre tale om. Klassen skulle ikke på tur til lossepladsen. Han lignede en, der havde drukket eddike. Vi fanger haletusser, råbte han så højt, at spyttet fløj ud af munden på ham. Lara, Mikkel, Tobias og jeg cykler altid sammen til og fra skole gennem Snostrup. Det er en meget lille by. Den er faktisk så lille, at folk tit kører gennem den uden at opdage, at de har været der. Der er kun én hovedgade, et busstoppested og en bus. Det er smart, for så tager man aldrig den forkerte bus. Det tager ikke særlig lang tid at cykle gennem byen. Da vi kom til hovedgaden, drejede Tobias til venstre og ikke til højre, som vi plejede for at komme hjem til blomsterkvarteret. Hvor skal du hen? råbte Mikkel. Ud til lossepladsen og bygge en hule, råbte Tobias. Mikkel, Lara og jeg vendte hurtigt vores cykler og kørte efter ham. Lossepladsen ligger ude bag ved skolens fodboldbane. Der ligger enorme bunker med gamle, bulede biler, trillebør, køleskabe, stiger, dunke, oljetønder. Ladvogne. Der er også dynger med gamle barnevogne, radioer, dukker, jakker, ødelagte fuglebuer og støvler med hul i. Foran bunkerne er der en plads med containere og skuer, hvor man kan stille de ting, man ikke længere vil have. Sigurd Skrot har sat et skilt op på pladsen. På skiltet står der Sigurd Skrots plads. Det ligner et vejskilt. Sigurd Skrot har en skurvogn på pladsen, hvor han sidder og drikker rom, når han ikke går rundt og roder i de store bunker med skrot og skrald. Sigurd Skrot vinkede til os gennem vinduet i skurvognen, da vi kom ud på lossepladsen. Jeg ved ikke, hvorfor alle os børn i Snustrup er bange for ham. Måske er han rar. Han ser bare ikke så rar ud. Han ligner et træ. Han er høj og tynd, ligesom en stamme Hans arme er kroget som grene. hans hud er ru med dybe furer og ligner bak. Solen stod højt på himlen. Vi kravlede rundt på bunkerne af skråt. Vi sprang fra bil til bil, hen på et køleskab og over på en fryser. Vi legede, at vi var nomader, der gik gennem en skov, der hed Skrotskoven der lugtede af benzin og rødne æbler. Mikkel stoppede op foran en gammel rusten lastbil. Den havde ingen vinduer. Den lignede et stort rubrød og var helt tom. Derinde bygger vi vores hjem, sagde han. Vi fandt et gammelt bord og en ølkasse, som vi satte ind i vognen. Vi fandt også to grønne træstole og en stol med tre ben. Vi kunne godt sidde på den uden at vælte, selvom den vippede. Så er det bare en almindelig stol og en gyngestol i et, sagde Tobias. Lara og jeg plukkede mælkebytter, der voksede på de store bjerge af skråt, og satte det min ødelagt vase på bordet. Jeg fandt en gammel bog med fotografier af indianere, der boede i telte på prærien. Den lugtede af regnvand. Jeg slog op på et fotografi af en indianerpige. Hun så direkte på mig. Det var, som om hun stod ved siden af mig. Jeg stillede bogen om indianerne ind i ølkassen, som var vores reol. Lara havde fundet en halv plakat med et hoved af en tiger. Den kunne bruges som en du på bordet. Mikkel og Tobias fandt en bildør, som vi brugte som hoveddør. Du og Lara er gæster, der kommer på besøg, sagde Tobias Han satte døren for bilen så Lara og jeg ikke kunne komme ind Nej, vi er ej sagde jeg Vi vil også bo i bilen Der bliver nødt til at være nogen, der kommer på besøg sagde Mikkel Ja, så kan I selv være dem, der kommer på besøg sagde Lara Vi sagde først, at vi ikke ville være gæsterne sagde Tobias Vi har ikke sagt, at vi vil være dem sagde jeg men I har heller ikke sagt, at I ikke ville være dem, sagde Mikkel. Nej, råbte Lara, for vi vidste ikke, at der skulle være nogen gæster. Men det skal der, sagde Tobias. Hans stemme lød anderledes, end den plejede. Den var mørk og tung, ligesom himlen og skyerne trækker sig sammen. Nogle gange er Mikkel og Tobias så dumme. På de tidspunkter kan jeg slet ikke forstå, at jeg kalder dem mine bedste venner. Lad os så komme ind, sagde Lara og hev i døren. Men Tobias holdt fast i den. Hun kunne ikke skubbe den væk. Flyt dig så, råbte jeg og slog på døren. Men Tobias blev bare ved med at holde fast i den. Lara sparkede til døren. Mikkel grinede. I kommer aldrig ind, grinede han. Giv så slip, råbte Lara til Tobias. Men han grinede også bare. I totalt åndssvage, råbte jeg. Jeg greb Lara i armen. Så gik vi. Da Lara og jeg kom ud på Sigurd Skrodds plads, så vi, at døren til hans skurvogn stod åben. Lara og jeg gik derhen ganske langsomt. Jeg kunne ikke høre nogen derinde. Måske sover han, viskede jeg. Jeg lænede mig frem, så jeg kunne se ind ad vinduet. Sigurd Skrot var der ikke, men skurvognen var fyldt med bøger. De stod i en reol, der fyldte alle fire vægge. Den gik fra gulv til loft. Bøgerne lignede et stort maleri. Sigurd Skrot sover ikke, sagde jeg. Nej, selvfølgelig ikke, sagde Lara. Hvis han sov, ville vi kunne høre ham snorke. Det gør alle mænd, der har skæg. De snorker sådan her råbte Lara. Råb. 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 Nå, gør de det, sagde en stemme bag os. Det var Sigurd Skrot. Lara og jeg vendte os med et sæt. Vi havde ikke hørt Sigurd Skrot komme. Han havde sin tehætte på hovedet, som han plejede. Lara og jeg så på hinanden bare Sigurd Skråt ikke havde set, at jeg havde kigget ind af hans vindue, så ville han sikkert bare blive rasende. Han så nu ikke spor sur ud. Tværtimod smilede han. Han havde kun tænder i den ene side af munden. De lignede ravklumper. Hvor er I på vej hen? spurgte han. Ingen steder, sagde Lara. Vi går bare lidt rundt omkring. Det er det bedste, jeg ved, sagde Sigurd Skråt. Bare gå lidt rundt omkring. Dengang jeg var naver og tog på valsen, gik jeg fra Danmark til Tyrkiet, sagde han. Naver hvad for noget, tænkte jeg. Det lød som noget, der gjorde ondt. Men det med at tage på valsen, lød rigtig sjovt. Lidt ligesom at danse boogie -woogie. Hvad laver sådan en naver på valsen? spurgte jeg. Han går fra land til land og arbejder. Jeg var murer og byggede huse, sagde Sigurd Skrot. Han fortalte, at dengang han var naver, arbejdede han i hele Europa. Han gik fra by til by og sov alle mulige steder. Dengang havde han ikke en tehætte på hovedet, men en sort hat. Han havde også en hvid skjorte, sort vest, jakke og bukser på. Sådan så en naver ud. Der var mange naver i byerne. Ofte fuldes de ad fra sted til sted. ligesom nomader, spurgte Lara. Ja, sagde Sigurd Skrot. Sigurd Skrot fortalte om en naver, han gik sammen med fra Prag til Wien. Han døde, fordi han slog sin store tog mod dørtasklen. I Italien så Sigurd Skrot en naver, der var op og slås med en elefant. Jeg synes, det lød meget mærkeligt alt sammen, men også sjovt. Bare jeg skulle på valsen, tænkte jeg. Jeg så hen på Lara. Det brændte i min hals. Pludselig kom jeg til at tænke på, at jeg måske ikke skulle bo i Snustrup altid. En dag ville jeg ikke længere bo sammen med Lara, Mikkel og Tobias i blomsterkvarteret. Jeg blev kold indeni ligesom når jeg suttede på en istab om vinteren. Da Lara og jeg kom tilbage til Blomsterkvarteret, mødte vi Mikkel og Tobias på Valmuevej. Jeg tror, de har let efter os, for da vi drejede ned ad vejen, råbte Mikkel. De kommer nu! I det samme kom Tobias løbende ud af indkørslen til mit hus. De kom over mod os. Går I ikke med op i hulen? spurgte Mikkel. Der er noget, vi skal vise jer. Det var hans hule, han snakkede om. Det er hans far, der har bygget den til ham. Den ligger mellem grenene i den store bø i deres have. Det er den bedste hule i blomsterkvarteret. Okay, sagde jeg, men vi ved ikke, hvor længe vi kan blive, for vi er navere på valsen. Ja, sagde Lara, vi er hele tiden på vej et nyt sted hen. Åh, oh, kom nu bare med, sagde Mikkel. Vi kravlede alle sammen op i hulen. Mikkel og Tobias havde taget den ødelagte vase og mælkebøtterne, som Lara og jeg havde plukket, med hjem fra lossepladsen. Vasen stod på bordet i vores hule. Billedet af indianerpigen fra bogen havde de hængt på væggen. Den trebenede stol stod i hjørnet, og den halve plakat af tigeren lå på bordet som du. Hvor var det fint, jeg så ud af vinduet i hulen. Jeg kunne se ud over hele Snostrup. Byen så større ud deropfra. Også lossepladsen. De store bunker skrald lignede en bjergkæde. Bag Snostrup lå markerne, og bag dem en anden by, som jeg ikke vidste, hvad hed. En gang ville jeg cykle derover sammen med Lara, Mikkel og Tobias. Du hørte os fra Blomsterkvarteret. Indlæst af Lotte Andersen.